Jakob Ejersbo slog sit forfatternavn fast med undergangsromanen Nordkraft om narkomiljøet i Aalborg. For knap et år siden så døde forfatteren kun 40 år gammel, men han efterlod sig manuskriptet til tre bøger. Den første, Eksil, foregår i Tanzania og trækker på forfatterens egne barndoms- og ungdomserindringer fra Afrika. I Eksil, der har en utilpasset teenager, Samantha, hovedrollen. Jeg må kun komme ud til måltider og til timer. Resten af tiden skal jeg være i Kiongosi på mit værelse. Jeg går ud på toilettet og onanerer. Jeg keder mig, og jeg trænger hele tiden til en cigaret. Det er umuligt at vide, hvad der sker, når jeg ikke er ude om eftermiddagen. Samantha er 15 år og hvid i Tanzania. Hun keder sig aggressivt. Ikke bare, når hun har husarrest på sin multikulturelle kostskole, men i det hele taget. Som datter af to fordrukne engelske forældre, drikker hun videre, føler sig alene og betragter sammen med sine venner de voksnes liv. De hvide folk, de har ikke noget med Afrika at gøre. De bevæger sig mellem huset, jobbet, klubben og de andre hvides huse. Det vildeste, der sker, det er, når de tager på markedet med kokken eller havemanden i snor, så han kan slæbe varerne tilbage til bilen. Samantha føler sig ikke hjemme i sit eget liv i Tanzania, selvom hun i modsætning til forældregenerationen både taler swahili og har sorte venner. Men hun er bestemt heller ikke tilpas ved udsigten til måske at komme tilbage til England. Vi er stadigvæk passagerer hos vores forældre. Vi er børn. Jeg blev hevet herned, da jeg var 3 år, og vi har levet af den kunde, mine forældre havde med sig fra England. Vi er ikke afrikanere. Og nu siger far, at jeg skal hjem til England efter skolen. Det er absurd. Nikolaj Scherfi, bliver du fanget af, hvad der sker ind i hovedet på den her 15-18-årige pige? Det gør jeg efter 100 sider. efter 100 sider? Jeg synes, den var lidt svær at komme i gang med. Hvorfor det? Fordi at det er sådan en tilstands... historie. Det vil sige, den har ikke sådan en dramatisk motor, der ligesom driver handlingen derudad. Der er ikke noget, man skal ikke noget, nogen skal opnå. Men den går ligesom ind og skildrer den her piges liv på denne her kostskole og hendes forhold til hendes forældre og forhold til kærester, men uden der ligesom er noget med mål og retning. Og det var lige, jeg vil sige, det var lige lidt hårdt at komme ind i. Der, hvor den så begynder at gribe, det er, når den ligesom, den løber over 4 år. Det er, hvor hun ligesom kommer ind og bliver, kan man sige, mere større i sin pubertet, altså bliver 16-17 år, og bliver mere vild og kaster sig ud i nogle ting, hvor der netop er noget mere drama, så fænger den, og så bliver den faktisk rigtig fantastisk. Men de første 100 sider, de var sgu... Og det handler også om, at den er ikke sådan særlig... Den er meget sproglig. Han er jo sådan en journalistisk stil, der gør den meget sådan koncentreret, hvad der gør, den ikke er sådan altså særlig sproglig elegant, før pludselig den begynder at blive lidt vild i det. Jeg tror, okay. Det er også bare problemet, at den er skrevet til mennesker, der er halvt din alder. Mener du, at den er det? Ja, det er 100% ungdomsroman. Den er skrevet. Den handler om unge mennesker, om unge menneskers problem. Den handler om, hvordan man har nogle ret vilde hormoner i teenageårene, som drøner rundt i ens krop og gør, at man føler en enorm afmagt og overhovedet ikke kan finde noget at stå sted i tilværelsen. Og men Goethes Den Unge Hverdagslidelser handler jo også om et ungt menneske, hvor hormonerne pisker rundt. Det er så lidt mere litterært iscenesat. Men det er jo ikke en ungdomsroman, og det er det samme med Romeo og Julie. Den var fed at læse, da hun var 17 år, vil jeg sige. Altså, den Unge Hverdagslidelser? Ja, den synes jeg, den var helt på. Jeg synes, den har mere at byde på. Altså, især en ting, som jeg holder meget af, det er, at når vi kender Karen Blixens Den Afrikanske Farm, så har vi her et anti-Karen Blixen-billede. Alting er barberet ned med de her kikuyu og masaier. Der er savannen, der er paradisisk diset, og der er folk, der venter på, at sjælen skal følge med, og den slags. Alt det her, altså det er afromantiseret, det er en brutal og utrolig beskidt realistisk pen, som har skrevet den her roman. Jeg synes, det er en fascinerende, særligt undergangsfortælling, som ender der i noget, som jeg simpelthen vil forklare som en knytnæve direkte i ansigt. Jeg har sjældent læst så brutal en afslutning på et værk i dansk litteratur. Det synes jeg er en meget, meget stor ros. Ja, men jeg har også ret meget op at køre. Men giver du Michael ret i, at det her er en ungdomsroman? Det er også en ungdomsroman, men jeg synes, den har meget mere at byde på. Ja, altså der er meget kostskole i det med kirk og pjank og sex og stoffer. Altså, og der er noget sygt litterært, hvis du skal prøve at binde det op på Karen Blixen. Det er også okay. Jeg synes også, der er noget meget smukt litterært, uden overhovedet på nogen måde at være litterært. Men der er noget meget smukt i den måde, hvor farens liv, og når han begynder at tale om børnesoldater, hvor vi langsomt finder ud af, at farens fysiske liv jo i virkeligheden er hendes sindsbillede og hendes billede på sig selv. Ikke? Det ville være ret vildt, og så kulminerer det i sådan en... Den del har jeg slet ikke koncentreret mig særlig om. Jeg synes, hun er en fascinerende undergangsskikkelse. En rigtig kamikaze-pige, som jeg hele vejen igennem håber
vil bevare livet, altså fordi hun kunne være interessant at følge i litteraturen. Jeg kan ikke forstå, hvorfor du kalder det en voksen roman, fordi at du som litterært interesseret kan finde den har også tematikker. Den er ikke kun kostskole. Men giver du Nikolaj ret i, at den starter sådan lidt plotløst, at hun bare er og er frustreret og generet og styrtryger og bliver svimmel og... Jeg synes, at han trækker den meget langdrag indledningsvis, altså, men den vinder efterhånden. Og jeg tror, når det er sådan, at de næste bind udkommer, det er jo første bind i en trilogi, som du også siger, at vi så vil komme til at se perspektiver og vinkler og spor fra den her roman, som bliver udfoldet senere hen. At, jeg tror, der er en mening med det, altså også langsomheden. Han er god til at skildre tabere. Altså, han er god til at skildre. Det er jo, altså, på den måde er der sådan en hænger den sammen også med Nordkraft. Mm. Jeg tror, at hvis man er ung og selv går rundt med den der afmagt og tror, man er alene i hele verden, så tror jeg slet ikke, de første 100 sider er svære at komme igennem. Altså, min søn skal 100% have den bog i 14 års fødselsdagsgave, og så skal han finde ud af, at andre mennesker skal sgu ikke. Men du skulle bare ikke selv have læst den. Det var det, der var. Nej, den er fin at læse. Det var da en udmærket oplevelse. Jo, slet ikke det, men det giver mig ikke noget. Jeg ved godt, at man har det så. Sig mig lige en gang, Nicolaj. Er du virkelig så plat, om jeg så må sige, i dit kulturforbrug, at du vil have, at sådan noget skal være plotdrevet for, at du stiger på? Nej, ikke nødvendigvis. Ikke nødvendigvis. Men det, at man, hvis det for eksempel ikke skal være plotdrevet, så skal det også ligesom have en anden form for noget, der ligesom, altså piger, det kan være noget sprogligt originalt, eller nogle billeder, nogle sproglige billeder, og det er der ikke rigtig i den før på et eller andet tidspunkt, hvor det faktisk kommer. I øvrigt er det en utrolig misforstået kulturradikal at kalde noget plat, fordi at man gerne vil have en historie. Altså, det er det, der dræber meget kunst og kultur af den holdning. Men altså, man kan sige, en forskel på den her, for eksempel Nordkraft, det er jo, at Nordkraft har enormt meget historier, og har enormt mange, kan man sige, drivende handlinger fra starten af. Det er en af grundene til, at den blev så stor. Og det er også derfor, at den, kan man sige, den her tror jeg ikke bliver så stor. Altså, den her bliver mere. Det kan jo godt være i sammenhæng med de tre andre, at der bliver sådan et eller andet større. Nu har han jo altså også valgt at lade den foregå i Afrika, og Afrika er jo sådan et kontinent, vi ikke hører særlig meget om. Og det er vel en kvalitet, det bogen går ud fra, eller det spørger jeg. Altså, det irriterer mig, at det bliver lidt turen går til Tanzania, ikke? Vi har nogle små anekdoter, som er noget, han har fortalt ved middagsbordet, og fint nok. Det er også en social safari. Altså, det viser, at der er en råhed og vildskab i mennesker, som faktisk ligesom, er stærkere, end det er i han finder en slags, kan man sige, afrikansk Aalborg. Det, er det noget, putter han lidt ind i den her historie, ikke? Og det gør måske, at vi kan leve os bedre ind i Tanzania. Nej, men det som også er forstemmende, det er, at vi behandler Afrika på nøjagtig samme måde, som vi gjorde for 400-500 år siden. Det er jo også en civilisationskritik, der rettes af den vestlige verden. Og så er den her generation i 70'erne og 80'erne, der vokser op med forældre, der faktisk lærer dem sejle deres egen sø. Så det er også elementer i den, som løfter den ud over det bare at være en ungdomsroman. Du synes rent faktisk, du har lært noget om Afrika ved at læse den her bog, eller hvad? Overhovedet ikke. Jeg har lært, at vi ingenting stadig har lært. Altså, vi kommer ikke ud i det lokale. Man lærer noget om dit... gennem sige europæere, der ligesom har en eller anden form for job, om de er lejesoldater, eller om de er bistands, eller de driver et hotel, og deres børn. Man lærer ligesom noget om et miljø, som man faktisk ikke kendt til, som ikke er ligesom blevet, kan man sige, eksponeret hverken i film eller historie. Det mindede meget, meget om det der Malaga-univers, hvor vi ser danskere engang med. Altså folk, som fester igennem? Nej, de der ældre pensionister, der bare gruede fast dernede og går af solpøsten. Godt. Lad den ligge der, Jakob. Ejersbos Eksil er som nævnt det første af tre manuskripter fra den afdøde forfatters hånd, og de næste to hedder altså Revolution og Liberty, og de udkommer senere på året på samme forlag, Gyldendal.